Som tomgang, jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig Tom så hænder en om. gang og rykker pladsen. Pladsen ligger faldet. Det om. Kan du ikke lige få ham, der kan fortsætte? Troede vi skulle mødes her på parkeringspladsen. Du blev snæblende snevær. Kan du ikke finde vej hjem? Deprimerende. Det er en turist. Nej, det er Og fedt. så mod himmelen, håber af himmelen. Kæmper mod dæmoner, jeg må have min ven igen. Jeg må have mig selv igen. Alene er jeg ingenting, og ikke er den i døden, sammen kan vi snyde det. Ej, vi to var som du var min. Stop! Okay, jeg vil det. Undskyld. Stærkere. Stærkere end sten.